vi fik sendt løberne afsted her i C-heatet. Og det er altså med blandet med Mathilde Dikema, der er seedet i 205, som er en rigtig, rigtig fin tid for kvinder. Martin Højland, der fører an. Hun er i cirka 62. Nu er det så Mathilde Dikema, der går forbi over på langsiden her, 200 meter hjem. Det ser ud til at blive en rigtig fin tid, det her. Og så er det hjemmebane-outsideren Josef Belush, der rykker lidt ned bagfra. Her kommer de ind på langsiden, tager godt imod dem. 100 meter hjem her. Det Mathilde sidder førende her, men Josef presser godt. Kommer ind i cirka 206 her.